Hormonel regulering. Jeg vil starte med at snakke om de hormonelle feedbackmekanismer, så vil jeg komme ind på befrugtningen af æg, og så præventionsmidlerne p-piller og minipiller. Vi har to hormonelle feedbackmekanismer, en positiv og en negativ. Den positive er, når et hormon får mængden af et andet hormon til at stige, og den negative er, når et hormon udløser et andet hormon, som så hæmmer det første hormon. Starter med menstruationscyklusen, som der er i modeller her, så kan vi se, at stigningen af østrogen her aktiverer en positiv feedback, da det får mængden af LH heroppe til at stige kraftigt. Længere henne i processen, når ægget her forlader folliklen, så dannes der det gule legeme, som producerer hormonerne progesteron og østrogen, og de her to hormoners høje niveau vil så aktivere den negative feedback. Skal vi se på mandens sædcelleproduktion, så er der en figur herover. I den her sædcelleproduktion, der finder vi negativ feedback. Det er, når testosteron hernede bliver dannet, altså det vil sige, at FSH og LH her danner testosteron, og den vil så hæmme FSH og LH heroppe. Befrugtningen af æg. Befrugtningen sker efter samleje, når sædcellerne svømmer op igennem æggelederen her og møder ægget. Så sker befrugtningen, og efter et par dage så vandrer ægget op gennem æggelederen og sætter sig fast herude i livmoderen. Og det er så her, at ægget det så begynder at udvikle sig, og babyen vil vokse. Præventionsmidlerne p-piller og minipiller. Tager man p-piller, så indtager man østrogen og gestagen. Gestagen er noget eller det samme som progesteron. Gestagen det skaber bare et sejt slim, som forhindrer sædcellerne i at svømme op igennem livmoderen og befrugte æggene. Hormonet østrogen det aktiverer så den negative feedback for at forhindre modningen af æggene og ægløsningen, så man altså ikke kan blive gravid. Er man på minipiller, er det næsten det samme som p-piller. Minipillerne de indeholder bare kun gestagen, som danner det seje slim. Det vil altså sige, at du mangler østrogen til at aktivere den negative feedback, så det forhindrer modning af æg og ægløsning. Det vil sige, at den er altså kun 98% sikker, fordi at sædcellerne stadigvæk kan svømme op, eller måske vil, hvis de kommer igennem den seje slim, som gestagen den danner, så har man måske stadigvæk modnet æg og haft ægløsning og alt sådan noget. Men hvor man med p-piller har både østrogen og gestagen, så den er 100% sikker.